alle sammen, og velkommen til Gode Råd om Accessories. I dag skal det handle om handsker og lupper. Og det skal det, fordi det er både koldt udenfor, og det regner, og det er overhovedet ikke spor fedt ikke at beskytte sine hænder mod den her kulde. Hvordan skal man så vælge sine handsker, vanter eller lupper, og hvilken størrelse skal man vælge? Det vil jeg lige kort snakke om her. Først og fremmest, så skal man finde ud af, hvad skal man bruge sine handsker til. Cykler man rigtig meget, og er man rigtig meget ude, så skal man nok vælge nogle tinsolate handsker med ekstra membran i. Det må stadigvæk gerne være i læder, men man kan godt få nogle, hvor der er lidt ekstra beskyttelse i, som gør det mere vandafvisende og mere vindafvisende. Læder kan ikke som sådan tåle styrtregn og helt vildt meget sne på cykel. Fordi det så tørrer læderet ud, så skal man virkelig passe godt på dem og tørre dem og smøre dem ind med læderfedt hver dag. Så hvis man ikke gider det, så skal man vælge nogle med en god membran. Når det så er sagt, så har man jo handsker på uanset hvad, når det er koldt. Og hvad for en størrelse skal man så vælge? Jo, hvis man køber læderhandsker, fingerlæderhandsker, så skal handsken først og fremmest selvfølgelig sidde rundt om hånden, men den må godt være lidt stram. Og det har noget at gøre med, at læder det udvider sig, jo mere det bliver brugt. Så man skal vælge en handske, der sidder stramt til hånden på håndfladen, og som sidder stramt til fingrene her. Det nytter ikke noget, der er et ekstra lag fingertip, fordi det falder ikke ned til dig. De skal sidde, hvor dine fingre, der er den der bue der skal handsken gå ned til, og så skal den ellers sidde rundt om fingrene og rundt her. Jeg kan lige prøve at tage en handske på, som jeg har haft et års tid. Den sad også lige så stram som den her, da jeg købte den, og nu har jeg brugt den et år. Og nu kan man se, at den er blevet lidt bredere i fingrene. Den er blevet lidt bredere her. Når man tager handsken af, det er faktisk der, hvor man kan vælge, om man gerne vil passe på handsken. Så kan man tage den af ved at hive fingrene, og så giver man en lille stræk. Og det har noget at gøre med, at så rykker læderet sig ikke i bredden, men det rykker sig sådan mere på plads i længden. Så det kan jeg lige gøre med den anden handske også. Så det var lidt om størrelser på handsker. Så er størrelse på lupper. Det skal være lidt større, end din finger er lang. Og det har noget at gøre med, at varmen skal komme rundt i handsken, når du bruger den. Så når du vælger en handske, en luppe, så tager du luppen på, så strækker du fingrene, og så skal der helst gerne være sådan et lille stykke, cirka 0,5 cm mellem der, hvor dine fingre slutter, og der, hvor syningen er. Rammer dine fingre syningen, så er handsken for lille, eller luppen for lille. Så skal du vælge en anden. Så er der forskellige for i handsker. Der er nogle med flis i. Så er der faktisk for eksempel kørehandsken, som er helt uden flis. Kørehandsken bruger man også sådan på cykel i overgang, så i overgangstid, hvis man kan sige det, i efteråret, foråret, så man har stadig beskyttet sine fingre mod kulden, men det er stadigvæk ikke alt. De er ikke helt lukket til. Så er der nogle handsker med kaninfor i. Man kan også få nogle med lang. Og hvis jeg lige prøver at vise jer med den her, de er lidt tykkere handsker med for i. Det gør, at man ser ud som om man har lidt tykke fingre, men det er jo på grund af foret. Det er jo ikke fordi ens fingre er blevet tykkere. Så kan man jo også vælge lange handsker, hvis man bruger ponchoer, eller går med 3/4 ærmer, eller 3/4 ærmer med 3/4, bluser med 3/4 lange ærmer. Dem kan man vælge de her lange handsker, fordi de passer ret godt til ting, der kun går ned hertil. Den her så er den eneste længere også i bomuld, men den er stadigvæk ret fed. Så det var lidt om handsker her til vinteren. Jeg håber, du finder nogen, der passer til dit behov. Tak fordi du kiggede med.